Haptom her er flygtning. Nydansker og stolt og glad for sit job hos CRH Concrete i Brørup. Han og firmaet er stolte over, at betonvirksomheden Frede fik Vejen Kommunes virksomhedspris. Og mest af alt er han glad for sit job, som betyder alt for ham som familiefar. Det er vigtigt, når du lever i Danmark. Du skal meget arbejde, det er vigtigt, og når du får penge. Og hvordan er det sådan, du skal forsørge en familie, eller er du alene her i Danmark? Nej, jeg har familie. Jeg har en kæreste og et barn. Vi bor sammen. Og der er noget med, at du har noget mere på vej? Ja, jeg har også en på vej, ja. Det er rigtig godt, at jeg arbejder med Beton 11 i CRH. Men jeg synes, det er godt til mig. Jeg startede med 5 måneder praktik først. Og efter fem måneder, jeg bliver ansat her. Jeg kommer til Danmark som flytning, og jeg får arbejde her på jobcenter. Jeg er meget glad for min arbejde, og min chef, og min kollega, og hele. Fordi det er svært, når jeg kommer fra til Danmark og finder et job. Det er meget svært for til flytning, fordi jeg kan ikke snakke dansk. Det er også problemer for til mig. Og hvad betyder det for dig så at have et arbejde, når du også skal have din familie? Ja, det har jeg. Det er godt. Det er på mig. Og hvornår er det, du har startet med jobbet her? Ja, jeg har startet 7 måneder siden. Først er det kollegen. Jeg har en flink kollega og chefen. Og vi har også god løn. Ja, Haptom og hans kollega Reza er godt tilfreds med lønnen i Danmark. Reza, du er en af de første, der startede den her ordning her på virksomheden. Hvordan startede det for dig? Jeg startede med 5 måneder praktik først. Og efter fem måneder, jeg bliver ansat her. Og hvordan synes du, det er at arbejde her? Jeg er meget glad for min arbejde, og min chef, og min kollega, og hele. Fordi det er svært, når jeg kommer fra til Danmark, og finder et job. Det er meget svært for til flytning. Fordi jeg kan ikke snakke dansk. Det er også problemer for til mig. Ja, det er vigtigt til mig. Det er vigtigt, fordi jeg har også familie her i Danmark. Ikke kun mig. Jeg er gift. Jeg har 3 børn også. Jeg synes, det er rigtig godt. Det er min kommune også. Det hjælper mig meget. Jeg finder et job. Også jobcenter. Også jeg siger tusind tak til min jobcenter og min kommune og til alle Danmark, fordi vi kommer flytning til Danmark. Mange mennesker ikke lidt. Det er svært, og det er fint. Jeg tror, det er meget fint. Og du er glad for dit job, virker det som? Jo, jeg er meget glad. Når jeg finder job, jeg tjener penge, og jeg kan ikke, fordi min kommune hjælper mig, eller det er ikke nok. Det er ikke nok også til mig og min familie. Så det vil sige, at morgen der står du op og går glad på arbejde? Jeg er meget glad. Jeg er meget glad. Det er fint, og også min barn også rigtig glad for det, fordi han siger, du har job. Jeg siger, ja. Hvad synes du om det, at virksomheden har fået en pris for at blandt andet for at få jer i job? Jeg synes, det er rigtig godt.